En stor hånd til Ulrik Møller! På bas! Altså, han spiller bas, når han ikke har travlt med at stå og lave fucking Jack og Cola. Men sådan er det jo. Mænd på bas! Mand, der fik ideen til at samle det her orkester. Carlos Eduardo Vero! Og så har vi intet mindre end en tryllekunstner bag trommerne. Det er jo helt vildt, hvad den støj, han får ud af sådan en lille sæt. Han har en lille tromme, en tang, en gulvtang og en stor tromme. To price break på tre, og en high. Lad os se, man faktisk. Så er det mig, der synger i det her band. Det hedder Ivan Grosmacher. Så vil jeg lige opfordre dig til at finde en podcast på Facebook. Og give det til dig. Det vil jeg være glad for. Men we're